Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg har lige syet denne her fine bluse, som er fra Fibermood. Og den har en rigtig flot krave med lynlås. Og når man siger krave med lynlås, så er der nogen, der siger, det tror jeg ikke, jeg kan sy. Men nu skal jeg vise jer, hvordan man syer en flot krave med lynlås i. Det, jeg har forberedt, det er, at jeg har klippet min krave. Og det er denne her sjove del, som ligger til fold her i nakken. Og så har jeg lige klippet et lille forstykke og bagstyk. Og det jeg så har forberedt, det er, at jeg har strøget fliseline langs forkanten af kraven. Flytter lidt den her. Så kraven ligner sådan en, jeg synes det ligner sådan et rumskib fra Star Wars, når den er klippet. Her er nakken, hvor den er til fold. Og her er der altså strøget fliseline, hvor lynlåsen skal sidde på hele forkanten. Jeg har også i det her meget elastiske stof strøget nogle fliselinepunkter her i hjørnerne, hvor vi skal klippe hak til skuldersømmene. Så afhængig af ens stofvalg, så kan man lige forstærke her, hvor man skal klippe hakker med en lille klat fliseline. Kraven er ret kort og skal falde ud på den måde her, så man stryger altså ikke fliseline over hele kraven. Det vil simpelthen blive for stift i de her strækbare stoffer. På ryg og forstyk, der har jeg forberedt med at sy skuldersømmene på hver side. Og så har jeg igen forstærket hjørnerne hernede, hvor kraven skal syes på. Og her skal vi klippe ud. Der har jeg også lige forstærket med fliseline. Men ellers ikke fliseline andre steder på ryg og forstyk. Lad os prøve at sy. Først skal jeg starte med at have placeret min lynlås her i forkanten. Og lynlåsen kommer jo ind og sidde sådan her, så den skal ligges på ret mod ret her på forstykket. Men for at få styr på min lynlås, så bruger jeg lige det her Wonder Tape. Det er sådan en lille selvklæbende tape, som er vandopløselig. Og det giver en utrolig god hjælp til, når vi skal styre vores lynlås. Største udfordring med Wonder Tape, det er at få fat i kanten. Og jeg har markeret her tydeligt, hvor halvvejen af kraven er. Den har jeg markeret i begge sider, og jeg har sammenlignet forkanterne over for hinanden, at jeg har punktet på det samme sted. Og så sætter jeg tapen på heroppe fra, helt ude i kanten af sømmerummet. Og stoffet er der jo styr på, fordi der er fliseline på bagsiden, så det giver sig ikke. Og simpelthen hele vejen ned i forkanten. Og det virker. Det klister godt. Og så trækker jeg det hvide af. Og så sidder klisteret her tilbage på. Og det er som sagt vandopløseligt, så det er ikke noget, der vil stive fremover. Så skal jeg have min lynlås lagt på, og den ligger her med retsiden opad. Og så skal jeg have den her side vendt ned, sådan her. Og jeg tager lige et kig her, både i top og bund. At jeg får placeret min afslutning cirka en centimeter over sømmerummet her. Sådan. Og så trykker jeg lige så fint lynlåsen på heroppe af forkanten. Det er så noget, der er svært at styre med knappenåle ned igennem lynlåsen. Og så kommer vi herop til, og det passer simpelthen perfekt, for jeg skal lige vride denne her en kvart omgang, og så er jeg ved mit mærke herop. Så nu har jeg lynlåsen placeret sådan her, så jeg er klar til at sy den på. Så er jeg klar her ved symaskinen. Jeg har sat en super universal nål. Det er denne her sorte nål, som er god til at komme igennem det klister, jeg har brugt til at holde styr på min lynlås. Det er en 80'er nål. Så skal jeg lige have min lynlåstrykfod på. Og på faffen, som jeg sidder ved her, der er det jo den, der hedder trykfod nummer 4. Og med gaflerne bagud, så jeg kan have min overtransportør slået til.
Og så syr jeg lynlåsen på hernede fra og op. Og jeg lader nålen være i den almindelige position. Jeg flytter ikke på nålen. Og så er det en rigtig god idé at slå sin nål nede funktion til. Og her syr jeg sådan cirka 0,8 mm ind. Jeg er altså ikke helt inde på en centimeter. Det kommer først, når vi skal forbi en gang til. Men det er ret let at styre nu, fordi lynlåsen ligger fint fast med wondertapen. Den render ingen steder. Og så stopper jeg her med nålen nede, fordi det har jeg valgt. Og så kører jeg lige skyderen forbi. Og hvis det er svært at komme forbi, så kan vi lige løfte lidt ekstra højt. Så er skyderen væk, og så kan vi sy helt op til toppen. Så vi har et lag krave og en lynlås, der ligger ret mod ret, sat fast med wondertape. Når jeg så kommer herop til slutningen af lynlåsen, så skal jeg lige vride denne her lille vinkel. Noget, der ligner 45 grader, skal den lige tvistes over. Sådan der. Så kommer jeg lige præcis op til mit mærke. Så sidder lynlåsen sygt fast herned langs med forkanten igennem flislinen. Så skal vi have den placeret på modsatte side. Så har jeg sygt lynlåsen på her i den ene side. Og så er kunsten at få tingene vendt rundt, så vi får lynlåsen sat på i den anden side rigtigt. Så jeg lægger denne her ind. Sådan her vil stykkerne skulle mødes. Så jeg skal have lynlåsen på i denne her kant. Og den skal jo også ligge ret mod ret. Så nu ligger den med retten opad, og så skal jeg køre en gang til længere over, sådan her. Så ligger de ret mod ret. Og så syr jeg lynlåsen på samme måde med wondertape her i den anden side. Så er lynlåsen syet i begge sider. Og jeg tjekker sådan lige, at jeg kan se mine markeringer her. Jeg har to hak her, og de er pænt over for hinanden. Jeg har fået lynlåsen lige højt op her i toppen. Og jeg har den samme afstand hele vejen op. Så skal jeg have foldet kraven ned over, så vi får syet kravestykket fast på indersiden af lynlåsen. Så jeg åbner lynlåsen op her, og så folder jeg kravestykket ned over. Sådan her. Og så skal jeg nu sy i den stikning, jeg har syet. Så nu har jeg to lag krave med lynlåsen imellem. Og så syr jeg på den side, hvor jeg kan se min første stikning. Og herop skal jeg også sørge for at stramme godt til. Jeg skal jo have mærket her lige i rundingen rundt. Og så gør jeg det, at jeg nu flytter min nål to skridt til venstre. Det gør jeg her på nålepositionsknappen. Så jeg lige kommer en tand længere ind mod lynlåsen, nu når jeg skal sy begge lag sammen. Og det vil sige, at min stikning kommer lige til at ligge en my længere til venstre. Jeg er lige med at komme i gang her i starten. Der er mange lag lynlås. Og så kommer stikningen altså nu til at ligge lige et par millimeter længere til venstre. Og så styrer jeg her med to lag krave og lynlåsen imellem. Og jeg har et punkt hernede, der skal passe over for hinanden. Her er vi også nødt til at gøre et stop for at få skyderen kørt forbi. Sådan der, så kom skyderen forbi. Så fik jeg syet mine to
kravdele sammen. Og I kan se, at stikningen ligger lige et par millimeter længere til venstre. Og så kan vi vende rundt. Og så ligger lynlåsen herinde imellem. Og det samme gør jeg nu i den anden side. Så har vi nu kraven liggende her med lynlåsen syet ind imellem. Og inden jeg lige vender, så klipper jeg lige de her, især de her lynlåsender her, de skal lige klippes ned. Og lidt afhængig af, hvad stoftype man syer i, kan man også godt halvere sømmerummet, for eksempel i de kraftige teddybier her, kan man godt klippe det halve sømmerum af, ned langs med kanterne. Og så skal jeg ind og vende rundt, sætter lige pincetgrebet i gang her. Sådan her, og så kommer lynlåsen fint ud. Og det samme i den anden side. Så er det spændende, om vi kan lukke lynlåsen sammen her. Man kan godt fare lidt vild i det, men sådan der. Så har vi en fin krave med lynlås imellem. Så kan man for eksempel sy en kantstikning her, hvis man synes, det passer ind i stoffet. Og det er sådan lidt efter, hvad man vil med design, om der skal en stikning til op langs med lynlåsen. For lige at holde styr på de lag, vi har her, så kører jeg bare lige en syning her henover igennem alle lag for at få samling på alle lagene, fordi vi nu skal rundt og vende i hjørner, så det er rart at have styr på det her som en samlet enhed. Så det er bare lige en rig stikning her henover. Så er vi klar til at få kraven placeret på ryg og forstyk. Skuldersømmene er syet sammen, så vi har et halshul her. Og det, jeg lige har markeret her, det er mit sømmerum hernede i vinklen. Det er ret vigtigt at få ramt sømmerummet her i begge sider. Og det samme her på kraven, at jeg ligesom har styr på, hvor er præcis det punkt, jeg skal vende i. Så vi lægger kraven på, sådan som blusen skal se ud. Og så vender jeg den ret mod ret. Og så starter jeg et lille stykke op her. Kører ned og vender og rundt i hele halsen. Og så slutter jeg her igen. Og det er simpelthen for ikke at få brudt de hjørner, hvor der skal klippes ind. De skal ikke være samlet af en søm med hæftning og således. Så det punkt, vi har her, det skal matche med det punkt, jeg har her. Og så starter jeg sådan 3-4 cm op med en lige stikning, så jeg får min sammenføjning af syningen herop. Så passer jeg stykkerne ind, så jeg har mit sømmerumspunkt her, og lige præcis over mit sømmerumspunkt på forstykket. Og så syr jeg med en centimeters afstand hele vejen rundt. Og her er det også vigtigt at holde med nålen nede. Så nu kører jeg lige præcis ned til det punkt, jeg har her, som ligger lige herover. Og stopper med nålen nede. Og så skal vi dreje og klippe et hak. Og vi skal kun klippe i forstykket. Ikke i kraven. Så nu klipper jeg ind til nålen. Sådan her. Og det er jo her, jeg har fliseline på undersiden. Så nu kan jeg dreje min krave rundt. Sådan. Og jeg kan sådan lige mærke efter, at jeg ikke får nogen tutter og læg herinde i bunden. Kan jeg føle med fingeren herinde under. Og så skal jeg sy over til den anden side. Og her har jeg også et punkt her, der skal passe med det punkt der. Og jeg skal forsigtigt forbi lynlåsen, den er jo lige her. Her, og man kan sætte den for eksempel en knappenål ned igennem, så man har styr på punktet her.
Og så skal jeg herud og stoppe med nålen nede. Sådan. Og igen, så skal jeg ind og klippe. Og jeg klipper kun i forstykket. Jeg klipper ikke i kraven. Og lad endelig nålen blive nede i stoffet. Og så skal vi dreje rundt her. Sådan, og så skal vi køre op mod skuldersømmen. Så har vi skuldersømmen, og den skal passe med det hjørne, vi har heroppe i kraven. Så vi har to lag krave og et forstykke her. Og når vi kommer herop til hjørnet, så har vi igen det samme punkt, vi skal ind og vende omkring. Her er det igen, det er lidt afhængigt af stoftypen, om det er nødvendigt at lave et lille klip ind i hjørnet her. Men jeg laver et lille klip i kraven her, så den kan åbne sig op, og vi kan køre hen over nakken. Sådan, så fortsætter vi hen over nakken. For at det ikke bliver for kringlet rundt her, så afbryder jeg lige sømmen her midt bag. Folder ud. Og fortsætter min søm over til den anden side. Sådan her. Fortsætter på samme punkt, så har jeg ligesom lige fået stoffet vredet rundt. Vi er stadigvæk her i nakken. Og på vej over mod skuldersømmen. Og så kommer vi over til det andet hak i kraven. Stopper jeg lige oven på skuldersømmen med nålen nede. Klipper lige et lille hak. I kan se, her ligger skuldersømmen. Og så skal vi ned af forstykket. Og nu er vi snart nede, hvor vi startede. Her kommer vi til, hvor vi startede ud. Og lige lappe over. Så kom vi hele vejen rundt. Vi fik klippet hak ind her ved skuldersømmene rundt i nakken. Og igen et hak her. Og hernede i bunden har vi hjørnerne, hvor vi har klippet hak ind i forstykkerne. Og så er det spændende, hvordan det ser ud herude på retsiden. Så har vi en lynlåskrave sat ind i forstykket. Og vi har nogle fine hjørner her. Og samlingerne her ved skuldersømmen forløber fint over i nakken, og kraven er dobbelt. Og igen er det op til ens design, om man synes, den skal have en stikning rundt i den yderste kant.
Det sidste, der lige er at gøre her, det er at kante sin syning herinde. Om man gør det med overlockeren på tværs, eller man zigzagger på symaskinen og hele vejen rundt i kraven her, så er sømmerummet sluttet af inde på bagsiden. Sådan fik vi styr på en lynlåskrave med vendte hjørner, og med lidt øvelse, så får du bare et godt resultat. God fornøjelse.